Jeg skal nok finde dine ting, Jule. Jeg kan mærke, at du har nogle super gode ting. Jeg har faktisk lige fundet hans ting. Jeg tror bare, han er cobblestone og cobblestone. Ja, jeg er meget nødvendig. Han har utrolig mange stenøkser. Sådan. Jeg har taget alt... Jeg har taget alt af værdi. Jeg lader bare resten ligge. Tak, Alex. Du er ikke en skid for noget af det. Ej, min bog på kortet. Ja, så stor er den. Det er fedt, ja. Mit hjem er ikke på kortet, før jeg bygger den i jorden. Hvordan kunne du komme fri, der var nu? Okay. Ja, har du trappen ligesom os andre. Alexander, så kunne du godt... Nej, ved du hvad, jeg bygger en skud. Det er slet ikke sikkert nu. Hvad var det, det hed? Hvad var det for en ting, det var? Jeg skulle lave? Ja. Du skulle bruge diamanter til den. Ja, hvad var det? En philosopher's stone. Hallo, Alex. Aha. Kom med alt mit lort. Mine. Det lyder ikke som om, du er særlig meget lyst. Så der er en grund til, at han kommer med. Nej, ved du hvad? Kan med det, i stedet for at bruge selv at slå det op? Du kan bare komme herhen og hente det. Hvor er du? I basen. Ej, det er løgn, jeg er lige rendt væk derfra. Ja, hvorfor kommer du ikke over til alle os andre? Det er, fordi jeg har alle mine ting her. Jamen, så samle dem op og komme over til os. Det kan jeg ikke. Jeg har for mange ting her. Så løb et par gange. Det er jo. Kunne jeg godt. Jeg vil selvfølgelig også bare lade noget af det nederen ligge her. Ja, gør det. Nej, lad det blive det. Fordi vi er alle sammen herinde. Der er en creeper mere hernede, vi... Hvad? Hvor kom den fra? Spawner den fra? Jeg tror, det er for mørkt derinde. Jo, det er der. Det er fordi, der er et hul her. Åh! Nikolaj! Nether coal. Hvad? Har du ikke nogen øks? Nej, for Alex har nakket det hele. Alex! Kom tilbage med den øks. Jeg har ikke nogen økser. Jeg har ikke taget økser. Dem smed jeg på bullet. Det bliver jo kun med den øks. Haps. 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 Ej, det kan vi altså finde. Ikke det der. Det der. Sådan. Så, nu løber jeg. Million. Lige om lidt. Men Nicolaj, hvor stor er din borg? Hva? Altså, det er slet ikke stort nok endnu. Jeg skal bare lave den største borg nogensinde. Også pisse god, det er lavet noget i en jungle, så der er ingen træer, man skal fælde imens. Ja. Det er faktisk rimelig dårlig placering. Nej, det er godt. For man skal bruge træ, så... Der er ikke engang en havudsigt. Ja, hvis vi bygger på... Hvis vi lige hugger lidt flere træer. Og så laver en søge. Jamen, jeg har også sgu for sig en søge, det kan vi lige skal begynde. Tor. PSA. Men jeg vil gerne lige have mine ting. PSA. Nej, dine ting. Han har taget mine ting. Eller de ting, jeg skal bruge. Nå, okay. Glowstone obsidian. Ja, ja. Meget gerne. I like dirt. Det er det altså med. Okay, her. Ikke det der. Det er mit. Det er ikke den, jeg vil have. Nu ja. Fik jeg den. Ja, så giver man den. Ligger der. Nej, du fik den igen. Ej, ja, det er skidt, jeg ved. Yeah. Okay, hvor meget vil du have? Bare det hele. 1, 2, 3, 4. Ja, okay. 1, 2, 3, 4. Jeg skal have alle obsidian. Jeg skal have 5 obsidian. Jeg vil også gerne have 5 glowstone. Det er alt. Godt i vej. Så kan jeg også kopiere. Okay, men skal du ikke bygge det et andet sted? Hvad laver du? Jeg går hen til der, hvor alle de andre er. Men det er jo ikke her. Nej, det har du fuldstændig ret i. Det er derfor, jeg går. Men hvor går du hen? Hen til Vives borg og mit eget hjem. Men det er ikke den vej. Har du en jetpack i nærheden, Alex? Hallo, Alex, det er den her vej. Alex. Hvad? Nå, det er det også. Jeg tror lige op på vej den rigtige vej. Der er det også. Er du fuld? Har du et hus i nærheden, Alex? Hva? Har du et hus i nærheden? Ja. Hvor? I nærheden. Hvad skal jeg
Varmt. Der er skidt derhen, hvis jeg skidt derhen. Er der skidt? Nej, der er sket meget, siger jeg. Nå, ja. Men altså. Men jeg vil gerne have en økse, Alex. Jeg har ikke nogen økse. Jo, jeg har en økse. Kom med den. Den er emerald. Jamen, den er sgu da min. Kom med den. Jeg har ikke taget nogen af mine økser. Skal du bruge den? Nej, egentlig ikke. Du må godt få den. Den er også noget hurtigere, hvis stenpils, du render rundt med. Hvor er du? Jeg har ikke engang nogen. Jeg render rundt med hænderne. Jeg er i hans borg. Nej, gå ikke. Jo, vi har. Ja, goddag. Så må du sgu lade dig i hans borg nu, mand. Tag øksen. Den ligger der. Jeg tager den nu, så slag af, mand. Jeg gider ikke tage den med. Det er så passivt, dit fede søg. Nå, jeg skal lige hen og hente mine ting i mit hus. Jeg tror, jeg vil. Vi sørger for, at der ikke er nogen, der følger efter mig. Er der ikke nogen, der går ud og finder nogle får, så vi finder ud? Så kan vi lave 4 senge. Jo, det kan Thor gøre. Hold din bøtte med at sætte mig på en lille mærke. Thor, du har alligevel ikke andet at lave. Jo. I haven. Hvad hunden er det? Alex, du har bare taget alt mit træ. Ask what I do. That I have indeed. Altså, jeg har det til at ligge henne i mit hus, så du må godt komme og tage. Du må faktisk rigtig gerne komme og tage, fordi der er ikke rigtig plads til andet. Hvorfor tog du det? Fordi at jeg skulle den vej. Der var en kise lige ved siden af. Ja, men det gad jeg sgu da ikke tage. En diamant i midten. Glowstone udenom. Redstone udenom det. Tata, Philosopher's Stone. Jeg skal lige have kogt noget træ eller noget sten. Der er ikke noget sten. Jeg vil se, om der er det sten. Er der nogen jer, der har noget med? Hvad? Nogen jer, der har noget med? Nix. Intet. Har vi diamant? Den her Philosopher's Stone, den fungerer som sådan en bærbar crafting table. Oh, look what I can do. Det kan vi ikke se. Nej, men prøv lige at komme. Hvad er koordinaterne til din bog? Jeg kan lige vise jer det. Det er lige nærheden af det, men det er lige meget. Jeg prøver lige. Hvor er du henne? Jeg kommer lige hen til jer. Prøv at se, hvad jeg kan. Nej, det er lige meget. Hvad vil du have os til? Hvorfor kan vi ikke se hende? Jeg kommer hen til jer. Jeg er i borgen nu. Okay. Skal vise jer, hvad jeg kan med den her. Så går jeg lige op ad trappen. Jeg vil svare på Hinkærs berømte spørgsmål. Hvad kan den? Hvor fanden er du? Du ikke lige åbent. Nej. Her. Okay. Her. Show. Bring it on. Wow. En sekund. Må jeg se, hvad kan den? Hinkær lød glad. Hvad er du her? Nu er jeg her. Er det bare det, den kan? Wow. Ja, det er den her kage. Jeg kan lave den om til noget mere. Men det her, det er bare fedt. Sagde du, at du kunne lave den der lavede diamanter? Jo, det er også i gang med at smelte noget sten i dit hus, så jeg kan lave den. Men vi vil gerne se dit hus. Ja, så kommer med mig. Kommer. It's fine in the morning. Hvor fanden går du af? Der var det. Jeg hopper bare ned som en syg afkast. Flot, du bliver sand. Med det der. Det er fucking sjovt. Det er jo sand. For mig nu. Wow, lad mig tilbage. Jeg skal bare huske at trykke på den samme ting. Det er så godt lidt amok. Har du ikke noget lys ud i dit døren der også? Jeg har også sat den på fuld kraft lige nu, jeg skal sige. Okay, så her. Fuck! Du er en super kammerat, Thor, når du gider hjælp. Ja, jeg er nødt til at... Haps. Jeg er lige nødt til at lade mig selv til... Du kunne godt skyde nu, Alex, hva'? Nej, jeg er bare nødt til at gøre det her, så jeg ikke mister alt dit lort. Jeg står jo med alt dit lort. Du må godt skyde nu, hva'? Alex. Ja. Det er korrekt. Fucking røg på det. Skal jeg også skyde dig herhen? Nej, jeg skal lige... 20 meter. Sagde du lige nej, jeg er sgu lige meget. Thor, red mig. Jeg er alligevel på vej. Hold kæft. Det er en snydepels. Jeg gider da ikke redde en snydepels. Så flygter du. Så er jeg bare hernede med zombier. Kæft, hvis der er dårlig moral.
Det skal sgu ikke have noget med dem, der gør. Thor, du har hugget min Philosopher's Stone. Nope. Du har også taget mine ting. Thor, giv mig den. Thor, kom med vores ting. Thor, jeg skal bruge den til at kunne lave diamanter, for fanden. Jeg er ligeglad. Du snød. Thor. Jeg har ikke taget dine ting. Jeg har kun taget Philosopher's Stone. Nej, du har også taget alle mine ting. Nej, det har Alexander. Det er godt, hvad jeg har gjort det. Ved du heller. Hvad er dine ting? Alt træet. Og den der en, du gamer. Ja. Den. Thor, kom lige med den der Philosopher's Stone. Du ved godt, han er admin, ikke? Jeg skal også lige til at sige. Men hvis han smider mig ud? Nej, men han kan bare TP dig, så slår jeg ihjel. Stop! Din... Paps, alle Thors ting. Giv mig lige den der Philosopher's Stone. Giv mig min ting. Okay. Ja, du skal nok få dine ting. Til min. Nej. Hold kæft, Linka, jeg havde ikke dine ting. Okay, Så, TP, Thor, B. Tak. Og så giv mig min ting. Okay, Jeg vil gerne, Thor, men vi leger ikke med snyde. Jeg snyder ikke. Alexander snyder. Så er jeg døde. Hvad fanden havde du ellers? Det var også der, der havde det der. Der havde det der. Ja, det var min diamant, der. Den var det ikke. Du fik dem ikke. Så. Værsgo. Thor. Det var også din. Det var min. Det skal jeg bruge til at lave, hvad? Marmor. Jern, det var også dit. Koppel. Så tror jeg, vi er ved at være der. Nej. Og nu lukker vi. Jeg mangler alle mine... Nej, væk. Jeg tror også ikke, det mangler noget nu. Har du lavet den der, der kan lave diamant? Hvad fanden ser den ud, Alex? Hvad hedder den, siger du? Jeg skal lige have lavet den. Hvad hedder den, siger du? Transmutation tablet. Jeg har lige lavet den nu. Sådan. Hvor smider vi den henne? Vi smider den. Smid den i bogen et eller andet sted. Vi smider den ovenpå. Smid den op i Vibe. Ja, det vil jeg. Hvorfor? Fordi han stiller helt klart nemt at finde. Jamen. Det er også mest sikkert. Det bliver jo fandme nemt til. Så der skal ikke ret meget mere til, end en dør til at holde monster ude til. Jamen alligevel. Ja, okay, så. Fly in the morning. Nej, jeg går den forkerte vej. Jeg overså lige Vives bro. Hvordan? Den er så nem at finde. Den er 2 meter af træls bred. Ja. Så laver jeg altså mit science lab her ovenpå. På Vives bro. Jeg kan ikke komme ind i Vibesborg. Pis. Det er så nemt at finde. Det er så nemt at komme ind. Det er helt klart nemt at finde. Men det er ikke nemt at komme. Du gik lige forbi. Det er jo der er lavet en opgang. Det er bare muligt. Eller så. Wow. Hvad fanden? Den er måske lidt kompliceret. Og side mild. Men nu skal jeg lige have lagt alt muligt derind, så vi kan lave ting. Hvis vi har nogle ting, så smid det lige derind, fordi den skal først lære det, før man kan lave tingene. Så smid ting ind i den over til venstre, for at lære dem det. Så kan du lave dem, og du kan lave dem til ting. Nå, okay. Okay, jeg tror lige, jeg skal have fundet alt en pille. Jeg flytter fandme ind hos dig, Vibe. Okay. Jeg skal først lige have... Jeg kan ikke lide det med, at der er et death point lige oven i min borg. Eller lige oven i mit hus. Og der... Oh, fuck. Nå, Så starter vi bare fra en ende af, der. Har du noget diamant? Nej. Ja. Ja. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg vil dele. Okay. Sådan der. Okay, det er vist alt det vigtige. Og det vil jeg ikke lide at flytte alt det andet.
Nu smider jeg en æbler ind der. Nej, det gør jeg ikke mere gerne. Nu smider jeg min saft og sådan der. Flytter vi alle sammen ind i Vive? Ja, er det ikke det nemmeste? Jo. I velkommen. Det er det godt. Jeg er glad for, at du ikke valgte at sige, at du skubber ud. Er det Guds hus? Jeg tror lige, at det vil virke. Det er sådan, hver gang du snakker, tænker jeg, så er der et eller andet med Gud. Fem to, der var dig, der var sådan ærkekristen. Hold da kæft. Profeten hænker. Ja, det må jeg ikke sige. Og ham må I gerne tegne en bumpe i hovedet. Så har han det mindste noget til at være der. Hey! Hey, nice. Kan man fjerne ting derindfra? Oh. Inden for hvad? Inden for det, den kan lære. Har lært. Oh, nej, den har jo lært alt. Du kan bare lave ting om til det, så. Hvis jeg så bare lærer sådan nogle irriterende ting. Hvor er robotten henne? Det er jo lige meget. Det kan ikke lade os... Dammit. Den har slugt alt mit træ. Nogle gange. Så synes jeg ikke, du skal have lov til at lege med sådan nogle ting. Jo, jeg synes, han skal have lov. De lærer som alle nærestreg. Det er selvfølgelig rigtig meget. Og man kan ikke smide jern derind, før det bliver smeltet, eller andre ting for den tids skyld. Ja, det så jeg også godt. Okay, jeg laver 5 linerne. Hvor langt skal det være? Er det her så langt, den skal være, Vibe? Det er 3. Det er 3, der er. Er det så langt, det skal, stort, det skal være? Nej, det skal være meget større. Jeg skal have sådan, jeg kan have mit hus i den anden ende. Okay, learned. Learned. Det kan lave slime balls. Okay, jeg vil fandme gerne lave det her om til sådan en kist. Det er meget, meget nemt. Man kan lave sådan en kist, hvor alt, man bare smider der i, det bliver lavet om til den ting, der til at stå oppe i venstre. Okay, det har jeg. Du kan også bare putte de der ting, du gerne vil have lavet om, så kan du bare putte det ind i ilden, så forsvinder det. Og så bliver det til... Det gør det også. Det er nemt. Det er dejligt. Det er dejligt. Og jamen, det kan jeg jo kun lave til anden fuel. Hvad mener du? Så laver jeg det. Det er fordi, at de der nikolite og kul og sådan noget, det tæller som fuel, og det kan du ikke lave om til diamanter og sådan noget. Og hvem har lavet noget her? Kæft lapis, Lars. Det er mig. Nej, stop, det er mig. Jeg har 10 diamanter nu. Fordi... Hvad laver du? Jeg laver et stort tårn. Jeg har 10 diamanter. Okay. Det er bare 10 diamanter. Jamen deler du, for ellers er vi ret ligeglade. Fordi jeg laver en krog. Okay, det er jeg. Så byg den under jorden. Ej, lad være med at bygge den under jorden. Det skulle være dumt. Okay, så byg den over jorden. Er der nogen, der har nogle ting, de kan... Er der nogen, der har en masse nikkel? Nikkel? Nej, nikkel, det er lige meget. Det skal jeg ikke. Det kan jeg ikke. Er der nogen, der har... nogle emerald eller et eller andet? Det havde jeg lige der. Nogen har en emeralder eller safir eller noget? Nej. Kun den der økslegaven, den tror jeg ikke, du bruger det. Thor eller Hinka er Vive. Jeg har noget emeralder. Hvad bygger de? Sker der overhovedet noget spændende? Bliver de nogensinde færdige? Se med næste gang. Bliver der i næste gang? Måske.